For mig er ledelse i anden et helt særligt forløb. Og det er det blandt andet fordi, at de erfaringer, vi har fra tidligere forløb, har vist, at der stort set ikke er nogen grænser for, hvilken udvikling, der kan blive mulig, når først mennesker begynder at kigge sig selv efter i søvn og finder modet og paratheden til at gå de ekstra skridt ind i nogle af de fundamentale bremser, som vi alle går rundt med. Den enkelte leder kan komme med sin agenda, kan komme med sig selv, sine ressourcer og også sine begrænsninger. Og derfra begynder at arbejde. Få kigget de ubekvemme sandheder efter. Få taget tabuer op og få noget af den feedback, som man ellers ikke altid modtager i sin egen organisation. Det er ikke altid en let rejse, men det er let at gøre udbyttet op efterfølgende.